Hej, mit navn er Jan Lesota. Jeg vil kort introducere dig for kursus i fodskader. Det er jo sådan, at næsten hver tredje skade, der sker i forbindelse med idræt, er en fodskade. Man kender jo typisk den klassiske forstuede ankel. Men der er selvfølgelig også noget alvorlige ting som fraktur, det kan også være akillessene-problemer, det kan være hælspore osv., slimsækinflammationer osv. På det her kursus der vil vi gennemgå de fleste af de klassiske bevægeapparatslidelser, man kan have i foden, og skader, man kan få i foden, både af traumatiske og non-traumatiske. Det er et 2-dages kursus, hvor den første dag der er der teori, hvor vi gennemgår fodens anatomi og fysiologi, ikke mindst. Samtidig med, så har vi så om eftermiddagen, hvor vi gennemgår de forskellige undersøgelser, sådan basic undersøgelser, som man altid laver. Og anden dagen, der er der så gennemgang af de forskellige skader. Et, hvordan man undersøger dem, og to, også, hvad kan du gøre ved det, hvis det er, du kan gøre noget ved det. Lige så vigtigt er det selvfølgelig også at kunne udelukke, at hvis der er, det kan fx være et brud, og hvordan undersøger man for, om patienten skal til lægen, så læser man ikke står og behandler nogen, man ikke skal behandle på. Jeg håber, vi ses på fodskadekursus. Hej.